Godmorgen. Så er klokken 6:30 om morgenen, og kursen den er sat til Øland. Kun lige med et enkelt stop på vejen, og det er op og hente min gode kammerat og fiskemarker. Vi skal til Øland, og vi skal se, om vi kan fange nogle havørred. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Vi er her i slut september måned, så det bliver noget efterårsfiskeri derovre. Og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at se, om det kan lykkes os at finde nogle store fisk. Det bliver super, super spændende. Det tager lige godt 6 timer at køre derop. Jeg har som sagt lige et enkelt stop på vejen, der skal op og hente mit fiskemarker. Så vi regner med at lande derop i løbet af dagen. Og måske hvis vi kan få det til at passe sammen, så når vi også lidt fiskeri i dag. Så det bliver super fedt. Jeg glæder mig. Lad os se, om ikke vi kan finde nogle store svenske havørred. Hej og velkommen til Davids blog. I dag skal vi vi må gerne lave noget til bloggen. Er vi klar? Dagens tur er sponsoreret af Sportex. Nej, det er den sagt ikke. Nå, det starter meget godt. Jeg har lige fået en fartbøde. Ja, så er man i gang. Så er vi ligesom i gang. Kan du vejen, eller skal jeg sætte GPS? Nej, jeg kan godt vejen. Jeg har gået og arbejdet de sidste 6 år, så jeg tænker godt, jeg kan vejen. Ja, så nu regner vi med, at vi kan blive taget ved grænsen også. Så ja, det kunne være sprødt. Det var meget fedt. Jeg kan ikke mere. Ej, det er virkelig en dårlig start her fra morgenstunden af, og så lige få en fart på det, mand. Men nu må vi håbe, at det bliver bedre. Nu skal du køre efter, hvor meget ting du vil gerne have i bilen. Ja. Nej, stop. Jeg lyst, nu bliver jeg altså nødt til at bremse. Venstre. Åh, ja. Så er vi i gang. Så er det bare derude af. Stig afsted. Jeg tænkte lidt på, hvis vi skulle holde en pause, om vi skulle holde en pause deroppe ved Mørup. Oppe ved Lagt. Ja, 100. Jeg gik og tænkte på det i morges, så jeg fucking gerne lige ville derned. Ja, det kunne virkelig. Og så var jeg sådan lidt, ej, jeg gider heller ikke, hvis du også bare gerne vil. Nej, vi skal holde en pause. Jeg vil godt lige finde en kop derinde, hvis de har stået sådan en emaljegrus. Ja, præcis. Ja, ja. Mirai, jeg ved ikke lige, jeg tror, Sia, hun smadrede det en anden gang. Ja. Nu er det altså lige blevet tid til en frokostpause, og vi har lavet et stop her ved Mørumsalven. Heroppe bagved, der ligger Laksets Hus, der ligger grejbutik, og vi prøver at se i gang her. Turen her i Sverige er virkelig fantastisk. Det er helt vildt. Så nu planen lige, at vi skal have noget at spise, og vi skal holde en lille frokostpause her. Og når vi så har gjort det, så kører vi videre mod Øland. Så det er planen. Vi skulle lige ud og strække benene og lige have en pause. Vi holder de vilde laks. Henderfeldt har lige lidt den info. Det er de vilde laks, det bliver holdt, og så en gang i aften, så ser vi lidt ud. Ved du, hvad det er? Ja. Det er faktisk en kasse, tror jeg. Hvor der svømmer laks igennem, og så måler de dem. Det er meget tynde, hvis de skal igennem der. Er det? Nej, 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 se nu her. Jeg tror, det er sådan noget
Jeg har set nogle steder, hvor der sidder et kamera. Bro, jeg tror helt seriøst, det tror jeg det er. Så sidder der et kamera. Nej, nej. Så sidder der et kamera dernede. Og det kamera, det tager billeder indad. Og så kommer laksen igennem her. Laksen kommer igennem der. Tak. Så kameraet, det sidder her. Så sidder der et kamera lige der og tager billeder, og det tager billeder den vej ind, og så svømmer laksen igennem den kasse her. Det er jeg næsten sikker på, det er. Det har jeg set før. Hej, mit navn er Kasper Henderson, og velkommen til Laksens Hus. Nej, nu kommer vi lige ned fra Laksens Hus her, og var inde i grejebutikken og snakkede lidt med dem. Der står to søde danskere derinde, som lige har fortalt og vist billeder af en kæmpestor laks, der blev taget hernede i går. Blev der taget en hernede på 120 cm. Det er fuldstændig vildt. Og kæft, den var stor, den fisk, mand. Den var ja. Den har været over 15 kilo. Den har været over 15 kilo, den fisk der. Jeg tror kun lige, hans fingre nåede kun lige rundt om hver side af haleroret. Den havde sådan et halerore her. Fuldstændig vildt. Så nu vil vi lige prøve at gå ud i fossen herude og prøve at se, om vi kan se en laks, der springer, inden vi skal køre videre. Så hold nu kæft. Altså, jeg kan slet ikke tænke på andet end den der laks lige nu. Hold kæft, hvor var den stor. Nå, nu går vi herop i fossen, så håber vi på, at vi lige kan se en laks, der springer, inden vi kører videre. Så vi lige landet i hytten her, og Henderson her står lige og er ved at gøre gravet klar. Ja, det kan man godt sige. Og jeg har fået et fint lille værelse herinde, og også ved at pakke ud. Så nu gør vi lige noget grej klar, og så skal vi op og handle. Og når vi så har været op og handle, så er planen, at vi skal ud og se, om vi lige kan nå at fiske en time eller to i dag. Klokken den er blevet næsten 4:30 nu. Så det er planen. Det kunne være fedt, hvis vi kunne nå at få en fisk i dag. Så nu må vi se, hvad der sker. Lige få en hurtig tur i en lille hytte her. Vi bor lige ned til vandet her. Lille terrasse, og vandet ligger lige derude. Det er fedt. Det er ikke lige så luksus som sidste gang vi var over, men så længe fiskeriet er godt, skal ikke. Ja, det kan næsten ikke blive. Det næsten ikke blive. Nej, vi havde godt nok svært fiskeri sidste gang vi var over, så der er ikke nogen jacuzzi her. Det havde vi sidste gang, men vi fik den heller ikke brugt. Så kan det være lige meget jo. Så blev klokken. Hvad fanden er klokken? 6? Ja. Ja. Og solnedgang, det er her 7:10. Så vi har lige en times tid at fiske i nu. Og ja, det er blæst lidt op. Men vi giver det lige en time. Og så ser vi, hvad der sker. Om vi kan starte med et brag. Virkelig fede forhold derude. Der er godt nok gang i vandet, ser det ud til. Vi ved ikke helt, hvordan det ser ud med klarhed og ålgræs og så videre, men det må vi finde ud af. Så nu giver vi det et skud. Det bliver rigtig spændende at komme ud. Hej og velkommen til Davids YouTube. Hej og velkommen til bloggen.
Nu er vi lige kommet hjem til, til hytten her. Og det blev altså ikke til nogen fisk på den lille teams fiskeri. Men nu er vi der i gang. Nu er vi lige i gang med at, at lave en lille smule mad. Vi nåede at fiske i en times tid, men ja, det gav ikke noget. Så vi prøver igen i morgen. Vi prøver igen i morgen. Planen er at virkelig at skulle give den gas i morgen, og så så håbe på, at at der er en en god fest derude til os. Så så det er planen. Så nu skal vi have noget mad, og så skal vi have noget søvn, og så ser vi, hvad der sker i morgen. Skal jeg have noget pik? Du skal lukke røven. Det er det eneste, du skal. Henderson, han er overtræt. Han kan ikke tåle at være op til klokken 9. Han er blevet en gammel mand. De næste to dage, der fiskede vi, og vi fiskede, og vi fiskede, og vi fiskede. Det skulle altså vise sig, at fiskeriet på Øland var urimelig svært i den her periode. Og uanset om vi prøvede vestsiden, østsiden, nord, vi prøvede pålandsvind med store bølger, vi prøvede frelandsvind med stille vand, vi prøvede dybt vand, lavt vand, men uanset hvad vi gjorde, så var det som om, at fisken ikke var der. Fiskeriet var altså urimelig svært, og vi kom i kontakt med fire andre danskere, som også fortalte, at de havde fisket i to dage, uden at se skyggen af en havørred. Men på anden og sidste fiskedag, der skete det, som jeg havde gået og drømt om. Dull sunrise, sømmet, 22 gram. Henderson! Fisk! Åh, den er stor, mand! Den hugger helt ind foran! Den hugger helt ind foran! På sidste fucking dagen! Det er en god fest, det her. Oh. Henter! Henderson! Ja! Fisk! Oh, Henderson, han står rigtig, rigtig langt væk lige nu. Så han kan ikke høre mig, det er derfor, jeg står og råber som en galning. Man, det må bare ikke gå galt det her. Vi har kæmpet i to dage. Det er aller sidste dag. Fuck, man. Det er en god fisk over 60. Måske tæt på 70. Oh. Oh, nu tager den ud, ikke? Tag en line igen. Tag en line igen. Oh, nu går den bare ud igen. Oh, kom så. Kom så, nu skal den være der, mand.
Fuck, mand. Åh, puha. Jeg kæmper to dage. Kom så. Kom så, kom så, kom så, kom så. Ja, mand! Yes! Yes, mand! Vi har kæmpet i to dage, og det er aller sidste dag, og det er det sidste fiskeri. Og så besluttede vi os om at stå op her klokken 6 og tage ud til solopgang. Og så skete det her. Endelig, mand. En fucking kæmpe fisk. En kæmpe fisk på Dol Sunrise her i morgentimerne, lige omkring solopgang. Fuck, mand. Jeg var så bange for at tage hjem uden at fange noget, mand. Nu kan det hele være lige meget. Nu har jeg fået den fisk, jeg kom efter. Hold kæft, en fisk, mand. Den huggede. Jeg kunne se en lille bølge, da jeg havde en meter lige nu. Så nu er jeg lige blinket hænge. Og så sagde det bare smask. Fuck, en fight, mand. Er du sindssyg, mand? Yes. Det lykkedes, mand. Det lykkedes. Så henter sådan en fisk, mand. Nej! Nej! Pis, mand! Henderson havde lige en fisk på. Og her stopper vores Ølandseventyr altså for den her gang. Desværre mister Henderson en fisk her lige på falderæbet. Og det var virkelig, virkelig ærgerligt. Tusind tak, fordi I har set med i videoen. Husk at abonnere på kanalen, hvis I vil følge med i flere videoer fremover.